my bones straight from inside. I'm waking up. I dag der skal vi på tur det hele lortet rundt fra vest Hinseglem til syd nord Svalbard. Jeg har kæft. Ja. Er vi nu på vej på tur det hele lortet rundt og det bliver godt. Jeg havde bare pisset rundt, og vi har sådan set kørt. Hvor fanden bor vi henne? Vi bor heroppe. Der og nu venter der. Der. Så har vi kørt hele vejen den her vej, og så er vi her ved nu.
der, vi er lige der på det der bærbom. Så vi skal bare herover til igen, og jeg vil en lille cola-pause, nu kommer tjeneren.